that I love you. Manipulation, det er en taktisk metode til at få andre til at gøre noget, som de ellers ikke ville have gjort. Og husk på, at når det er nye mennesker, I ikke kender, lær brug jeres tid på at lære dem at kende, og lad være med at gøre ting, lad mig gøre ting for at gøre dem glade. Mød dem på midten. Hold jer lidt tilbage. Se, hvad den her person gør, fordi at det tager lang tid at lære mennesker at kende. Men det er ekstremt farligt her på YouTube, fordi man tror, man kender folk, fordi man har set dem visuelt, og fordi man føler, man lidt kender dem, men det gør man jo egentlig ikke. Velkommen til Debatjournal. Debatjournal er serien, hvor jeg snakker om alt fra tabuemner til helt almindelige hverdagsemner, som jeg mener, der er så frem i lyset. I dag der er det, vi skal snakke om manipulation, fordi i forbindelse med alt det her hamsa-crap, så er det, at der er blevet brugt rigtig meget manipulation, og jeg vil rigtig, rigtig gerne forklare jer derude, især jer børn og unge under 15, hvad manipulation egentlig er, fordi det er rigtig vigtigt, at I ved det, fordi at når man er her på de sociale medier, når man møder nye mennesker osv., så er der rigtig mange mennesker, der bruger manipulation. Manipulation, det er en taktisk form for at få andre til at gøre noget, de ellers ikke ville have gjort. Man kan bruge manipulation på mange måder. For eksempel, hvis du er ude i byen, at flirte, det er manipulation. Fordi du, for eksempel, jeg kunne tage en fræk kjole på og putte brysterne lidt op og gå hen til en fyr og jeg var interesseret i at begynde at snakke med ham og alt muligt, bum bum. Altså, jeg gør mig selv til et sexobjekt for, at han bliver interesseret i mig. Det er en form for manipulation, men det er ikke noget, som sådan skader nogen eller noget. Men det er manipulation. Men at flirte, det er manipulation, fordi man gerne vil have noget fra det andet menneske. Men jeg synes, vi skal snakke om manipulation i henhold til den her hamsa-sag. Det skal ikke handle om hamsa. Det skal handle om den taktik, den manipulation, der bliver brugt. Og det synes jeg er rigtig, rigtig spændende, og det håber jeg virkelig, at I derude, I vil kunne tage med jer, når I kommer i situationer med andre mennesker, fordi det er rigtig, rigtig vigtigt at vide, hvad manipulation er. Men man kan bruge manipulation på mange måder. Man kan også bruge manipulation ved at låne penge af folk, ved at spørge nogen, om at låne 100 kroner for eksempel, og hvis nu at du siger nej til, at du ikke har 100 kroner, så er der en, der kan blive ved med at sige, ej, vil du ikke nok, det er virkelig, virkelig vigtigt, jeg lover, jeg betaler dem tilbage, jeg lover det. Og selvom du ikke har lyst til at låne de her penge, så gør du det for at være sød. Det er også det er manipulation, at den her person har fået dig til at låne nogle penge, selvom du faktisk egentlig ikke havde lyst, eller måske ikke havde penge til det osv. Så er den her person fået manipuleret dig til at låne dem. Selvfølgelig kommer det an på, hvem det er, man låner penge af. Nogle gange er det også okay med ens veninder og sådan noget, fordi man stoler på sine veninder, altså virkelig tætte veninder, med ens forældre eller noget af den stil. Men når det er folk, man ikke kender, så det her det bliver rigtig, rigtig farligt, fordi at du ikke kan stole på et menneske, som du ikke kender. Fordi at de har ikke givet dig nogen grund til at stole på dig. Men ja, i forhold til den her hamsa-sag, nu bruger vi det som eksempel, fordi at det er skide godt eksempel, sådan så I derude kan forstå, hvordan hamsa han har opereret under alt det her. Men det starter jo med, at jeg laver en video om Glenn. Hvor der går så lang tid, hvor folk gætter, hvem Glenn er. Jeg har ikke sagt, at det var hamsa. Hvis folk derude er nysgerrige og søger på nettet, hvem hamsa er og alt muligt, det har intet med mig at gøre. At folk er virkelig nysgerrige at finde ud af, hvem det er, det er op til dem selv. Og at hamsa selv har sagt, det ham, der er Glenn, det må han tage ansvar for. Men det, der så sker, det er, at han nok bliver rigtig træt af, at folk har fundet ud af, at det er ham, der er Glenn. Så han kommer ud med det. Ja, det er mig, der er Glenn. Så efter jeg laver en video omkring, at han selv har afsløret, at han var Glenn, så kan han mærke, at han selv fucker op. Når jeg selv laver den her video, der handler om, at jeg har fundet ud af det her med, at han sender ubehagelige billeder til børn under 15, og han låner penge af sine fans og alt det her, så er det her, han virkelig kan se, at han har fucket rigtig, rigtig meget op. Og hvad gør man? Den eneste måde, hamsa han kan få folk tilbage på, det er via manipulation, fordi at hamsa har gjort nogle rigtig ubehagelige ting. Han har som sagt sendt nøgenbilleder, lånt penge af folk, taler ikke særlig pænt, bruger rigtig klamt og ulækkert verbalt sprog, og så videre. Det han gør, det er, at han
Han får opdaget en historie om med fake profiler, og han får andre YouTubers til at hjælpe sig, og det ene og det andet. Han prøver at få sig selv i godt lys, sådan så at andre mennesker kan stole på ham igen. Og det er der, han bruger manipulationer. Det her, det bliver rigtig, rigtig farligt. Nu Hamza, han er kommet tilbage. Hans masterplan er lykkedes. Og alle tror, at jeg lyver. Alle tror, at det er mig, der er noget galt med, og jeg har gjort alt det her for at få views og sådan noget. Men det, den taktiske ting, Hamza, han har gjort, det er, at han har spillet på folks følelser. Det, han gør, det er, at han har kontaktet alle YouTubers. Alle YouTubers, der har været, der har været inde i den her sag, har han kontaktet privat. Og så har han sagt, at han vil lave en sag ud af det, og han vil, melde mig til politiet. På den måde, så gør han andre mennesker bange, og så begynder andre mennesker at tvivle på mig, som har sagt sandheden. Så det han gør, det er, at han gør alle de her mennesker bange. De her mennesker, de sletter deres video om Hamza. De her mennesker, de vil ikke blande sig med. De her mennesker, de vil overhovedet ikke have noget med det her at gøre. Så når Hamza har gjort det, det vil de her mennesker jo ikke have gjort, fordi at Hamza han jo ikke har opført sig særlig pænt over for dem. Det her, det vil de her mennesker ikke have gjort, men fordi han nævner politiet og retssystemer og alt muligt, så det her folk bliver bange. Så er det, at han får lavet en video, hvor at han får pyntet på historien og fortalt mig om alt muligt crap om mig, som overhovedet ikke passer. Men han pynter historien for at gøre det mere saftigt og for at gøre sådan, at der er flere grunde til at få mig i fængsel, selvom at alt det, han siger, det er jo løgn. Så bagefter så tager vi Hamza i hans adfærd, men folk stoler stadig ikke på Hamza, fordi at Hamza sætter sig selv i offerrollen i den her superhelte role, og det gør han skide godt. Og det er rigtig, rigtig farligt. Det, der har fået mig til virkelig sådan at ville lave den her video om manipulation, det var, at jeg så det her klip i går på YouTube. Jeg blev bedt af Hamza om at lave en video, hvor jeg lige retter min sidste video. Fordi jeg sagde til ham, at han sendte billeder af hans tissemand til små børn. Og det han sagde til mig, at han ikke har gjort. Jeg synes, det der skete, det er åndssvagt. Og det skal bare stoppes. Og jeg fortæller jer bare, Hamza har ikke sendt billeder til nogen børn. Hamza har ikke sendt billeder til nogen børn af, hvad han fortæller mig. Og jeg har ikke tænkt mig at sige, om jeg tror på det, eller om jeg ikke tror på det, eller noget som helst. Jeg har faktisk bare tænkt mig lige at fortælle jer, at det her, det stopper bare nu. Og der er ikke mere nu. Og han er ikke farlig. Og han er ikke farlig overhovedet. Jeg har skrevet med ham, han virker som en rigtig sød person. Jeg kender ham ikke. Det indtryk, jeg får af ham, det er, at han er rigtig ked af det, der er sket. Men nu vil han bare gerne have, at det stopper. Så derfor siger jeg til jer, stop nu. Her der har vi en YouTuber, som har været i kontakt med Hamza. Og hun har lavet en video, hvor at hun forsvarer Hamza. Det, der er farligt ved den her video, det er, at den her pige egentlig siger, at alle de børn, der faktisk har fået sendt nogle rigtig ubehagelige ting af Hamza, at de lyver. Og det er det, der er rigtig, rigtig farligt ved manipulation af, at Hamza går ind og skriver privat til alle mulige YouTubers og får dem over på hans side og med lidenhed af det ene og det andet. Det er bare rigtig, rigtig farligt, fordi at sandheden er den, at jeg har modtaget rigtig, rigtig mange ting fra rigtig mange børn og unge, fra voksne, fra virksomheder, som endda har kontaktet mig om, hvor farlig han egentlig er, hvordan han har udnyttet virksomheder osv. Og det synes jeg bare er rigtig synd for de her mennesker, der har haft de her oplevelser med ham, at de bliver anset som om, at de lyver, fordi det er ikke sådan, sandheden er. Og hun forklarer i videoen, at hun ikke kender Hamza, og han er ikke farlig. Altså hun siger jo direkte i videoen, at hun er skrevet med ham, og han virker som en rigtig sød person, så han er ikke farlig, men hun kender ham ikke. Det er manipulation. Fordi at hun kender ikke Hamza. Hun ved ikke, om Hamza er farlig. Bare fordi at hun har fået indtrykket af, at han er en sød person, så kan hun ikke have de der statements. Men hun er blevet manipuleret så meget med, fordi at hun selvfølgelig synes, at det er synd for Hamza, at han har været igennem det, han nu har været igennem, som også har været en gang manipulation. Men det, der er det rigtig farlige her, det er det her med, at Hamza individuelt kontakter hver enkelte YouTuber, som har været med i det her. Og så er det, han kommer op med en eller anden historie for at få dem på deres side, for at give dem, for at alle de her rigtige, sande historier, de bliver gjort til en gang med lidenhed, altså alle de her rigtige historier er blevet lavet om til, at det er falsk, og at
i stedet for at folk derude får hjælp til det, så er det, at det er blevet til en gang medlidenhed for ham, så sådan så, at alle derude får medlidenhed med ham, og det ikke er sket og alt muligt, bum bum. Men det der er pointen i alt det her, det er, at manipulation, det er en taktisk metode til at få det, som man gerne vil have det, til at få andre til at gøre noget, de ellers ikke ville have gjort. Han bruger så meget tid på at få manipuleret med folk. Han skriver til folk privat. Han prøvede for eksempel også at ringe til min far, for at få alt det her stoppet, fordi at vi har afleveret et USB-stik, så det vil han gerne have stoppet, fordi at der jo er nogle ting på det USB-stik, som ham så jo ikke vil have, politiet skal se. Pointen med det her er, at manipulation, det er en taktisk metode til at gøre, eller få andre til at gøre nogle ting, som de ellers ikke ville have gjort. Og den måde, som de fleste gør nogle ting, de ellers ikke ville have gjort, det er, at de spiller på andre folks følelser, at folk får medlidenhed for dem. Og det er der mange måder at gøre det på. For eksempel, man har jo set i filmen, hvor at der er nogen, der for eksempel har spillet på, at deres eks, eller deres, de har haft en ring på, har set nogle film, hvor at deres kone er død, og så går de ud og scorer andre piger i byen. Jeg så i hvert fald afsnit et eller andet, kan jeg huske, hvor der var en mand, han havde en ring på, og så flirtede med en eller anden pige, og så sagde sådan, hvorfor har du ring på, du flirter med mig? Sådan, ej, det er min kone. Ej, det havde jeg fuldstændig glemt alt om. Det er min kone, hun er lige død, og amen, altså, det er simpelthen så hårdt for mig og sådan noget, ikke? Og så begynder den her pige at få medlidenhed, og så ender han med at score hende på baggrund af medlidenhed, ikke? Og det er så klamt, at der er nogle mennesker, der gør sådan noget, ikke? Men manipulation, det er så farligt. Fordi hvis vi for eksempel ser det med Hamza, at der er jo ikke nogen, der vil støtte Hamza, fordi han har gjort alle de her ting. Men fordi at han har kreeret den her historie med, at der er falske profiler, at jeg gør det for at få views. Han har pyntet på historien med, at jeg har sagt, at han er en drug dealer, og han kører folk ned, og jeg har sagt, at han er pædofil, hvilket jeg aldrig har sagt. På den måde, så får han andre mennesker til at få medlidenhed, og så er det, at hans masterplan fungerer. Så er det, at han kan starte igen på de sociale medier. Og I må også tænke på alle sammen, det er under en uge siden, at han prøvede at tage sit eget liv. Og han allerede er klar og skriver til alle, og beder folk om at subscribe ham, og det ene og det andet. Altså, hvis man lige har taget sit eget liv, så vil jeg måske nok tage et halvt år, 3 måneders pause eller noget for de sociale medier, før man allerede er klar igen. Men ved du hvad, det handler om, at manipulation, det er rigtig mange mennesker, der bruger i deres hverdag for at få tingene til deres egen fordel, og det er rigtig, rigtig farligt. Og I skal huske på, den måde, I sådan opdager, når folk bruger manipulation, det er, når I gør nogle ting, som I ellers ikke ville have gjort. Altså, når tænk virkelig meget over det her med, at nogle mennesker kan få jer til at gøre nogle ting, som I ellers ikke ville have gjort. Og det føles elendigt, altså. For eksempel, man kan gøre noget for en veninde, eller man kan gøre noget for nogle venner, eller gøre noget for nogen, man ikke kender, og så behandler de en dårlig bagefter. Så har man det dårligt med den action, man har gjort, fordi at man ikke har fået den ros, man fortjente, eller noget af den stil. Det kan der være mange grunde til, men altså, det er i hvert fald, manipulation bliver i hvert fald rigtig meget brugt i parforhold og sådan noget. Et godt eksempel er det her med, at mange fyre, der også mange piger, kan spille på deres seksualitet, og mange fyre kan spille på deres personlighed. Det er der rigtig mange, og det er der også, alkohol er rigtig farligt, fordi der er mange mennesker, der kan virke, som om, at de er så i og å og og så når, altså for eksempel, jeg kan nævne et rigtig godt eksempel, det her med, at for eksempel, jeg har engang scoret en fyr, vi var i byen, og vi har fået lidt at drikke og sådan noget, og han virkede som det mest interessante menneske, da jeg mødte ham i byen og sådan noget, og så gik der et par dage eller sådan noget, så da, når han ikke havde fundet alkohol, så var han den mest kedelige person ever. Så det var alkoholen, der havde gjort ham lidt, hvad skal man sige, lidt federe, end han måske egentlig var i virkeligheden. Det er også en form for manipulation, det der med, at alkohol tager næverne væk, og at man bliver til noget, man egentlig ikke er. Så der er rigtig, rigtig mange, hvad skal man sige, eksempler på manipulation, hvor det er rigtig farligt. Men husk i hvert fald på alle sammen, at
Og det er også derfor, for eksempel, når jeg snakker om det med Hamza, at der er rigtig mange børn og unge, der har lavet selvskade og sådan noget. Og det er nogle ting, jeg aldrig nogensinde kunne finde på at gøre. Men fordi der er et andet menneske, der fortæller jer, at I skal gøre det, så er det, I bliver bange. Og så er det her, at nogle mennesker gør nogle ting, som I ellers ikke ville have gjort. Så husk på, at manipulation, det er en taktisk metode til at få andre til at gøre noget, som de ellers ikke ville have gjort. Og husk på, at når det er nye mennesker, I ikke kender, brug jeres tid på at lære dem at kende, og lad være med at gøre ting, lad mig gøre ting for at gøre dem glade. Mød dem på midten. Hold jer lidt tilbage. Se, hvad den her person gør, fordi at det tager lang tid at lære mennesker at kende. Men det er ekstremt farligt her på YouTube, fordi man tror, man kender folk, fordi man har set dem visuelt, og fordi man føler, man lidt kender dem, men det gør man jo egentlig ikke. Så husk virkelig på, når det kommer til i hvert fald her på de sociale medier, at tage et skridt tilbage og bruge tid på at lære det her menneske at kende, hvis du skal lave en collab med nogen, eller sådan noget i den her stil. Og i hvert fald til jer børn og unge, der er under 15, altså virkelig lad være med at være venner med nogen, I ikke kender. Lad være med at blive charmeret af, at der er nogen, der følger jer, eller noget af den stil, for det betyder jo egentlig ikke noget. Det er lidt meningsløst, alt det her med, at der er fx nogen, der skriver til mig, om jeg ikke godt vil følge dem. Altså, der er ikke nogen grund til, at jeg skal følge nogen, bare for at gøre dem glade, når jeg egentlig ikke er interesseret i at se, hvad det er, de poster, fordi jeg ikke kender dem. Folk er nødt til at forstå, at manipulation, det er i hvert fald virkelig noget, som mange mennesker bruger i dag, og det er rigtig farligt, fordi at manipulation, det er noget, som fodrer dit ego. Det er ikke, men man bliver jo ikke glad for, at jeg får andre mennesker til at gøre nogle ting, de ikke har gjort. Altså, man skal tænke på, at det er en ego-baseret ting, manipulation. Og manipulation hører ikke rigtig hjemme nogen steder, men nogle gange er man nødt til at bruge manipulation, for eksempel når man flirter i byen, hvis det er virkelig en fyr, man er interesseret i, så er det okay at spille lidt på sin seksualitet og være sådan en fuck, det er så godt, et eller andet. Altså, jeg vil ikke også forklare det, men I er bare nødt til at forstå, at pas på for manipulation, fordi det er rigtig farligt derude, især når det mennesker, I ikke kender. Men jeg håber virkelig, at I derude kunne få en forståelse af, hvad manipulation er. Og i henhold til al den her Hamza-sag, så er der blevet brugt så meget manipulation. Og det er så vildt, og jeg synes bare, at det er så sindssygt, at der er børn og unge, der kan begynde at lave videoer om ham og forsvare ham, når de egentlig ikke selv ved, hvad der foregår. De ved jo ikke, hvad der er på min USB-stik. De ved jo ikke, hvad politiet står og kigger på lige nu. Så det er rigtig, pas på med at forsvare andre, som I kender. Lad være med at se ting, som I ikke aner noget om. Noget, I ikke har sat jer ordentligt ind i. Forhold jer neutralt, når det kommer til folk, I kender, og lad være med at have nogen mening eller nogen statement, fordi at det er rigtig farligt for jer, hvis nu at I har en mening, og så finder jeg ud af, at den her mening faktisk, altså at det har været manipulation, fordi så føler man sig dum, man føler sig svigtet, og man får det dårligt med sig selv, og det er derfor, at manipulation er fucking farlig, fordi du får det dårligt med dig selv, fordi du tror på ting, som faktisk ikke er sande. Og det er derfor, at manipulationen virkelig skal stoppe, når det kommer her på de sociale medier, når det er børn og unge under 15 i hvert fald. Så pas på jer selv, og pas på, at andre mennesker ikke udnytter jer, fordi at det er, når folk bruger manipulation, når det folk ikke kender, så udnytter det, så noget, de gerne vil have af dig. Men ja, I må have en rigtig, rigtig dejlig dag, og jeg håber virkelig, at I fik en forståelse for hvad manipulation er. Og husk til jer børn under 15, virkelig lad være med at være venner med nogen, I kender. Lad være med at tage det helt roligt på de sociale medier. Snak med jeres venner, når der sker nogle mærkelige ting, og følg folk, I kender. Følg folk, I godt kan lide. Og pas på de sociale medier. Men ellers må I bare have en rigtig dejlig dag. Og vi ses i min næste video. Farvel!